Jeg har lige været på den fedeste tur i Egypten sammen med min bedste kammerat Niki. Og hele hans familie. Lars skal bare så. Stop! Jeg har optaget en masse på turen og haft en af de sjoveste ture længe. Fuck, det er et lamp, du har skidt det hele til. Bro, hvad skal jeg gøre? Faktisk er der så meget content, at der kommer 3 vlogs. I de næste 3 vlogs kommer I med på den sjoveste familieferie nogensinde med masser af sol, all inclusive, masser af action. Og selvfølgelig, tødt mave. I sidste video, der var det, at vi ankom til Egypten, hvor vi fik prøvet vandlandet og var nede på den lokale bazar for at handle. I den her video, der tager mig og drengene ud og kører på ATV i ørkenen. Vi er også ude og køre go-kart med familien, og derudover overrasker jeg også alle på turen med en betalt bådtur med det hele en hel dag ude på vandet. Og selvfølgelig skal vi alle sammen på markedet og krejle os ned i pris endnu en gang, men med et lille twist. Vi alle hæver nemlig 4.000 egyptiske penge, og så gælder det om at handle os så langt ned i pris, som vi overhovedet kan. Vinderen er den, som har sparet mest. Nyd videoen. Vi er lidt tidligere op i dag, fordi at vi skulle køre kortbikes i dag. Og det er drengene bare fucking klar på, mand. Ja. Du er klar, han er, mand. Det krejler på, mand. Du er klar, han er. Så er vi fucking klar til at tage ud i ørken, mand. Fucking ud og køre stærkt, mand. Ja, tak. Ja, fandme, ja. Så er vi vej til ATV. Det er sidste gang, vi sætter lavslys. Vi er fra Danmark, så vi behøver ikke sæle på, og chaufføren han er god. Så det er godt nok. Kom vores lækre ride der. My guy. Salami, bror. Hvad så? Står du herfor? Jeg synes godt ikke, blive forbrændt, mand. Det er sgu udmærket. Jeg har lidt ondt i benene. Ondt i tommelfingeren også, fordi det er det eneste, man kan give speeder på. Ja. Er der nogen, der bor herude? Jeg bor derinde. Velkommen til mit crib. MTV Cribs. Drenge, jeg har fundet lokummet. Det er lige heromme bag. Jeg tror, det er stoppet ligesom det er vores derhjemme. Fy for satan, der stinker. Der er sgu kloakker. Så er der pressemøde. Har I nogensinde skidt i nakken? Vi kan ikke låse. Det er godt nok. Det skal jeg gøre en del af. Stand up, stand up, stand up, stand up. Han hørte om os nede på bazaren i går. De snakker nede på bazaren. Ja, de snakker. Og dem er alle sammen. You see? Tips. Tips. Yeah, for my friend. No, yeah. Tips for my friend. Ja, yeah, sorry. Fedt, du har sendt tips. My guy. Fish and chips. Ja. Yeah. Thank you for trip. Til at spise noget, det er godt for mig, at jeg har fået sådan noget blond ting i håret, så det ligesom kunne trække ind i. Men det endte med at blive sådan en lille tisku, tror jeg. Vi har simpelthen fået, jeg ved ikke hvad. Du har fået en Long Island og så en cola. Jeg er sikker på, det er Long Island. Ja, det er den sikkert i hvert fald smag derfrem til. Nej, det er cola. Vi begynder at tage noget mad. Er den stærk? Det er Long Island. Jamen, du har heller ikke holdt det rundt, har du det? Nå, skal man det? Tequila og cola. Ja, rom og Ej, det er ikke galt. Jeg sagde jo, der kun lige er en snas cola i, for at give det farve resten af sprit. Ej, det er ikke galt. Så rør den rundt. Føj for helvede. Du er fucking Øj, det betyder løb. Ej, for satan. Så har jeg fået mystikplade. Man kan ikke engang stakke noget lys herude. Altså, hvorfor fanden sidder vi i et baglokale i Thisted? Jeg ved ikke, hvad det er, men det skulle sikkert smage lækkert. Så bare godt med kød og ris og kartofler. Jeg har også vloggen i dag. Habibi! Habibi! Kæmpe ride det her, mand. Prøv at tjekke nogle sæder, mand. Interiør. Du er fandme bleg. Det er dit par også, Donald Trump. Der er jo ikke grund til at blive personlig. Coach, hvad er det, vi vidner til op på skærmen? Jamen, jeg siger ikke, at Arsenal lige har kigget på Odeklubbens taktik, men det har de. Det er jo vanvittigt senere. 5-0 lige nu. Altså, jeg siger ikke, at jeg har solgt en plan til Arteta. Men det har jeg. Ja, tak. Hvad så, viewers derude, danskere, egyptianere og andre folk, der måtte se den her vanvittige blog? Det er stort set, der kunne fandme ikke anbefales, men fuck, det var okay. Det var meget bedre her, hvor der bare alkohol og mad og sol. Det er faktisk, har man brug for mænd det? Fucking ja, tak, man. Vi skal ned og fucking buffet, mand.
fucking get a talk, man. Er du så en, der kigger på køb på mig ved føen, ikke? Du fucking kigger på køb på mig, man. Jeg fucking slår dig ihjel, man. Så går jeg sådan her på ham. For fuck tager du den der syge telefon for mig? Så er der eddermand med dessertfad for alle pengene. Og jeg troede, det der røde stads på midten, det kunne komme af. Kan vi lige lave Mythbusters? Kan det fandme godt, hvis man skraber. Men det sidder godt nok godt fast. Ej, det er fandme klistret også. Fy for satan. Jeg har fået knætninger i. Ej, det kan jeg ikke. Fy for satan. Nej, det smager da fint. Der er sådan lidt spicy over det. Hvorfor lidt spicy over det? Jamen, det er der kaj på. Nå, Du skal fandme spise alt det der. Ja. Er der is deroppe også? Ja. Det er løgn. Jeg har bare lavet Legolands flæ. Hvad så bare? Jeg har allerede vundet i go-kart. Så håber jeg, at der er lidt kommet med go-kart. Der bliver mange pitstops. Et Bentos 100 mix i Egypten. What? Skal du køre go-kart nu? Hvordan det føles, om jeg vil gøre det igen? 100%! Så drengene er blevet lidt natsultne. Og har ventet en time på fucking KFC. Ej, hvordan? Klokken er halv et. En halv et? Ja. Vi skal op om 5 timer. Vi skal sejle i morgen. Hvad om 5 timer, når du er væk? Ej, okay, så 8. Du er stiv hjernen, mand. Det bliver godnat herfra. Jeg har de fucking... Jeg har været nede og spise morgenmad. De der to dogne af, hvor det ikke engang overvejede at åbne. Morgenmad er fucking pussies. Jamen så fucking åbne op, mand. Morgenmad. Rigtige mænd spiser KFC, når de går i seng, så de er fri for fucking morgenmad. Ja, man kan godt se, hvordan det gør ved dejlig døgnrytme, at man ligger og spiser junk klokken lort. Det er ikke klokken lort. Klokken var halv et. Ja, hvad så det er ikke klokken lort, da jeg ikke tænkt på at gå i seng endnu. Det burde du, for du er fandme træt. Nej, jeg er så maveren. Nej. Jeg kunne sagtens slippe for dig i halv maraton. Vi skal være der om noget om 5 minutter, kom. Hej Nicky. Og hej Jackstyle. Jeg har faktisk noget, jeg gerne lige vil fortælle. Ja. Jeg har booket bådtur til os i morgen. Wow! Har du det? Ja, jeg giver. Yes, nej, du hey! Vamos! Har det med snorkel og snacks og frokost hele året? Mener du det? Ja. Er du seriøs? Sig walla, sig walla, bror. Walla, bror. Walla, habibi! Det skal fejres, når vi skal i byen i aften. Vi skal i byen. Der skal jeg nok give en burger fra McDonald's. Jeg tror nok, det er noget. Eller fra buffeten deroppe. Ja. Den koster 20 euro tur og tur. Ulris. Er der gode sæder også? Er det den her Queen of Life, vi skal ud på? Vamos! Habibi! Velkommen ombord. Og køkken hernede også. Kæft en bøj. Det er her alle homiesne bor. Det koster under 3.000 kroner at lege hele den båd her en hel dag. Med snacks, mad og drikkevarer. Det er lidt nok. Det er fandme god pris. Det er fandme en kæmpe båd, det her. Det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Så må vi tage den efter. Nej, han siger nej. Nej, you can see him, he's just like right here. Ja, lige. Nå, vi kan lukke så. Nej! Sorry. Vi kan lukke så. Sorry for this. You have to swim home now. Mr. Chief? Yes. You made food? Hvorfor får du en chef kop? Ja. Det er også godt med buffet på båden. Og udover det, så har chefen skulle lige fanget frisk fisk herude. Må se. Ej, det er en pæn fisk, det der. Prøv lige at tjekke den der. Ej, jeg er blevet så fucking rød i dag. Det er helt åndssvagt. Se, jeg har mistet min ene popsmoke. Kan du tro, at jeg kan det? Jeg skal op og krejle så mange. Hvorfor ser jeg så lille ud siden dig? Det er sgu da fint, du ikke er ret stor. Du skal fucking... Du... Det er gang på gang, jeg bliver ved med at lave resultater op i den her buffet her. Couscous. Alt muligt grønt lækkert. Der er noget ris. Fried rice. Der er lige sådan en rulle her, der lige gemmer sig under alt det grønne. Alt halmen. Så lige lidt bøf.
Hej, velkommen til Jack Styles Krejlervlog featuring Pimse. Ej, for helvede. For helvede. Ups. Det må man ikke. Dårlig stil. Too much. Too much money. Det er bare rigtig min her. Ja, ja. Håber ham. Throw your pants. Vi skal lave en lille challenge. Jeg hæver også lige 4.000 egyptiske. Så skal vi se, hvad vi får krejlet os til. Dagens fangst. Lad os se, hvad det bliver til. Hvad skal du have, Adolf? Jeg har en bæltetaske. Du har også godt brugt en god sådan rygsæktaske, sådan en lille en. Ligesom den der Nike'en, du har. Ja, som jeg har. Jeg har du ikke sådan en Nike'en? Nej, nå, jo. Det er kun sådan noget fucking tommer på salon. Fuck, der stinker bare af kineser og Shein-fabrik hernede. Okay, how much for this? It's 15 euro. 15 euro? Yeah. How much in EGP? Egyptian? Yeah. It's 1 euro 50 Egyptian pound. It's 15, it's 50, it's 750 Egyptian. 750. Det gør vi lige, og lad os nu bare sige 200, så smutter vi. Meget god pris for omkring 15 euro, der kan du få en Louis Vuitton-taske. Der er ikke nogen grund til at købe det derhjemme. Let's go! De har sådan en masse... De har en masse af de der sjove nogen. De har de der store pikke. Den kunne altså være fed nok i mørk. Jeg kunne også godt... Jeg tror, det er altså en god keyhanger derhjemme, den der. Jeg smager ikke, hvordan er det for bredt en pik. Jeg gad det er ligesom din, Niki. Din er for bredt til at komme ind i døren. Jeg gad jo godt den her, så står der hjemme i vinduet. Hvorfor? Du er så ikke det, mand. Den skal du da have, men den er spejlvendt, den der. Det er faktisk din, der er spejlvendt. How much for this one? 500 Egyptian, 10 euro. 10 euro? Hvor meget skulle ham der den anden have? 500 Egyptian. The other guy down the street is set to 200 for a white one. We have a smaller. No, this is way larger. Yeah, this is bigger. This is, yeah, a bit bigger. But, I can pay 200 for this. No, I can't. If you want to buy this for 200, don't worry. This bigger size, see? One see? For 200 down the street. Okay, take this for design. Okay, take for 200 this. I'm not lying. Yeah, but I will want this for 200. Why is this? How come? You can't choose. It's like... It needs to hold my keys. It needs to be smaller, bigger. It's smaller? Yeah, it's smaller, yeah. That's but, a small. But it needs to be this one. It's higher. And we have a more... A taller. We have more smaller, see? But I can pay 200 for this one. I can, brother. I buy more. Sorry. I buy more price. Okay. Han er ikke krejlervenlig, ham der. Han er ikke interesseret i en handel, det kan man godt mærke. Nu trækker sig, man skal bevæge sig ud af døren. Det er der, de knækker. Mm. Det er den livsstil, der ikke er herinde. Ja. Det går ikke. Vi skal være smule. Så går vi. Så går vi, Niki. Brother. Hey. 100 bucks. Bye bye. Bye bye. Quickly. Yeah. See you. I don't like to see you. 650 is too much. How much for this? 650. If you make good price for me. I give super price for this. Normal 900. But I know you're good handle, I make normal price. Du skal have, I'm a... Jeg har tone... No, look. I have another quality if you want another quality. Look. This is nothing. But this is not the same. Yeah, I know. Because that is USA American. That is stainless steel. That is 900. Tungsteen. Yes. That is 900. I give you only... Jeg har bare lagt en toner, men det har bare lagt en toner. I can pay 300 for this. Det var han ikke interesseret i. Jamen, det er fint. Okay. Ha' god evening. Den der, den kunne jeg godt. Ham den gade, anden gade ikke at forhandle. Han sagde 500 kroner, eller 500, det var hans bedste pris. Det gade vi sgu ikke. Den er altså også ret fed. De er så glade for at handle i dag. De har hørt rygter om Bimsen indtog markedet. Jamen, jeg har ikke handlet nu. Jeg holder kæft. Jeg griner bare, når de siger deres pris. I give you 200 for this. With the zip, 200. Den er ødelagt, den skal jeg sgu i hvert fald have alt pris. Han sagde 500. But it's broken. Give it to me 400 and take it. For good luck. Okay. For good luck. I give 250. Where you come from? That's last. Huh? Smid den 250, så smid den på hylden. You are mafioso Danish. No, I am Finnish. You are Danish, I am Finnish. We are equal, okay? We're equal. 350 and take it for good luck. I give 250. I would like to make business with you. Business with him? Habibi. Habibi, but not now. Wallet with money inside, you like it? With money inside. Yes, but not too much. Just I will put you for good luck inside one Egyptian pound. Yeah, yeah. It's like 1 euro. It's bring you good luck. But take one. For take free? For free? Take everything free. I saw you buy one, I give it to you. No. Listen, you have no girlfriend? Yes. You have mini girlfriend? No, I don't. You are a coward, man. Because this TV in Danish, huh? And everybody see it. This guy, he's liar. I think he got a lot of girlfriend. That is true. Listen to me. The girls give a girlfriend for him. Yeah. He looking for the Russian girls here.
Oi. Because Russian gas is very sexy and our oba oba, quick quick. Saki saki, kami kami. No. Shagalaka macha. Shagalaka macha. This is Egyptian way. I'm mafia boss. I'm mafia boss. You look like mafia. Yes, yes. But yes. I like to make deal with mafia. Yes, yes, I understand. No, protection you money. You don't like protection money. Gift. You are in Hurghada. You don't like to have a gift. For mother, for sister. I need to spend some money in the town. We come back to you. Why not spend it here? Do we have a for trash? Thank you. Why you don't spend with me here? 52. Hold kæft og lort. Hvad så? Hold kæft og lort. Du er lige gået ud af butikken. Der er ingen reklamationsret hernede. Nej. Hold kæft og lort, Mads. Den her, den ser fucking varm ud. Prøv at tjekke det fedt her. Yes, det er low-key varmt. 1000. I Egypt. Egypt. Funta, funta. Mmm. Funta. Is material, just rock material. Hvad vil være færre for det her? Hvis jeg får den til under 100 kroner. Helt fedt her. 1 euro. Det vil ikke være dumt. Egypt. Egypt. Funta. Det er 150, så sparer du kun 150. Det er også 33%. Og det er et fedt outfit, det er jo ikke fake, det er ligesom det der. Nej, min er totalt ikke det lynlås, men virker det hele. En hotel. Den, altså det her er faktisk low-key varmt. Lad os få den ned på. Det, han siger 1000 egyptiske. 600, det vil jeg være tilfreds med. Han gik ned fra 1000 til 750. Det var fint nok, men det var ikke godt nok. Vi kører videre, men det kan være, jeg skal have det med hjem. Så vi finder ud af det sidste, om jeg faktisk skal have det. Skal der købes fede sko nu? Det er kraftigt med sneaker shopping, det her. Bare T-motion. Sneaker står i egyptisk version. Skud ud. Den er hård. Hvad? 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 Original, siger han. Den er legit, den der. 42. All of those. Vi har ikke forhandlet med Action Wing. Nej, der var sgu ikke noget forhandling i ham. De fik sko der, de er sgu lidt svære at forhandle på. Blue Camels. Blue Camels? Ja. Just one. Ej, nej, jeg er jo sindssygt. Hvad man havde? Hvad? 2600, mand. How much, man? I bought one yesterday. How much? 700. I bought one for 700. Jo, how long? Nemmer. 750? Yes, yesterday. Nah. Yes? No, sure. No, I'm serious. I did that. You can ask him. Okay, 900. Okay, 900. Får du 800? Ja. Thank you, brother. Hvad var det, han til at starte med? 2600? Altså, må vi tage udgangspunkt i 1800? Ja. Ah, nej. Jo, jo. Nej. Vi tager udgangspunkt i dem. Han sagde 650 for den her. Jeg får den til 300. Den er fucking genial, den her, for så kan mine nøgler hænge der på derhjemme. Der ved sådan en skrænk, jeg har ligesom døren. Ja, der er også fyldt. Det er nice, det der. Believe me. Jeg lover dem, at tage ned video med alle de pikke, der bliver vist. Og så kom. Virkelig intens forhandling her. Jeg har lige købt den her ring her, som startede på 1800 egyptiske, og jeg fik ned til 400. Hvor meget er det, Emil? 400 egyptiske. Er det ikke en 50'er? Nej, det er lidt over. Ja, 55, 57. 55 kroner på den her fingerring her. Det er næsten en femtedel af prisen, du får det til. Tæt på. Nej, er krejlerkonge her. Nå, ny krejlerkonge i byen. Fuldstændig. Hvad har du købt, og hvad gav du? Han mener jo, det her, det er rigtig guld. Det der guldsmyk der? Yes, så han vil have 2100 egyptisk for det. Hvad gav du? 600. Og kæft har du så været så god på et satisfier i sit liv. Han er meget ivrig. Ja, man kigger på nogle par pegeplakater. My tattoo! Ja, ja. Det er meget fedt at vide. Jamen, den er knivet, den her. Den det? Nå, ja. What's the price for the big one? Which one? That one. This one. This one, and it's broken. No, this is, you can make this papier, it's no problem. For making that thing, and you have also something. For stikker lort herinde. What price range are we talking? English pound, Egyptian euro. Egyptian. It's like 2,500. Hva? $2,500. 2,500. 2,500. Okay. 2,500. Fanden kan det koste 2,500, når en bakken han koster 350. Det er sgu da, fordi det er papyrus, det her. 200. Var det ikke den, der sagde? 250. Det er fordi, det er papyrus. And this also was box. Okay, sygt. Se, jeg har også den tatuering her på læg. Nej, ja, den har du. Du har både den der lyser, og du har den, der er malet. Den der er fucking syg herovre sengen. Kæft, hvor stinger den. No, that one, the white one. Okay, vi vil have lavet en deal. Den der, og den der. Han siger, vi har 2500 per styk, så det er 5000. Hvad skal vi ende på, Dolph? 300. Er det 2 for 1? I skal i hvert fald under 2,7. Under 2,7. Ja. No.
It's way too much. Make better price. It's Egyptian bar. Yeah, Egyptian bar. No, it's way too much. Yeah. How much? Like, normal. We can get two at the hotel for 3,000. For how much? 3,000. Vi har lige opdaget, at det findes det her. Vi har fundet tilbage på hotellet billigere. What? In hotel price something? No. Two at the hotel for 3,000. No. Nye er bare fedt. I told you. Habibi, we can get two big pictures at the same quality as this at hotel for 3,000. I will give you 3-2 with Mbappe. Say 5. No! Ah! Der fik jeg da kraftedet med. Ja, var det 3.200 for dem alle? Ja, med en Mbappe. This paprika price? 750. Without no more business. No. I swear as well. I make for you without any business. No, because you put two. Habibi. 1.5. Habibi, we don't need it. It's just because we like you. And we set a price. I have something. No. And I'm No. We smoke camels. I give you a price you don't see here, really special price. For this? Oscar, that's his name. Me, Oscar. 750. But he hasn't started smoking yet. Yes. Yes, I have. Okay. Ej, Oscar. Nej, for satan. Det må faktisk ikke. Du har også Danish cigarette til Prince. Ja, Prince. That's Prince? Yeah. How much for Prince? How much? Prince Oscar. 50 euro for cartouche. Prince original. 50 euro? For 10, 200 cigarette. It's cheaper in Denmark. Yes. In Denmark, how much? 65. Fuck, de gamle. Hvorfor? Nej, det er kraft. Det er fandme norsk. Det er norsk. Er de norske? Ja, made in Norway. Det er norsk. Er det Norwegian? Røgkringdreber. Er disse illegal imported? Det er original, really. Ikke for dem igennem lufthavn. Norsk? A lot of Denmark, Sweden, prices. Because it's original. What's the price? Hvad er så euro? Egyptian. Egyptian. Emil, man kan ikke få dem igennem lufthavn. Ja, yeah, this prince. Not about this. You must be sick. It's because you're not vaping. Yeah. You have to vape. You know vape? Prøv at spørge, hvis han har 20. Emil. Og this how much? This is way too expensive. It's cheaper in Denmark. this one is cheaper in Denmark. How you want to say yes? That's what I'm saying. Jacob. How much really? I don't need to make. How much in Denmark? Do you I think 10-15 per 500 per package. 10-15. 10 to 15 crowns. That's page. Approximately like pounds. Maybe this like. This is the most expensive that we have in Denmark. That's Prince. Yeah, it's around 15 crowns, which is about 90 to 100 Egyptian per one of these. You are selling way too. So 1,000 for this one, because they're Danish. Så, rygning under graviditeten skader barnet. I can read that. How much? Danish. Maximum. Nah, habibi. 1100. Okay. Watch. We remove one. We take this. Come, sorry. Okay, green, man. Habibi, not no way. We this come from Norway. I'm rapper now as well. Tell me real price. I need to get for you real. Okay, real price. No. So I go 100 mil. Don't joke with me. Real price, I get for you. This is a two twos. It's not. 1500. Right here, right now. Go and go. 28 for 2. Habibi, we told you cigarette price in Denmark. 1500. Habibi, det er tid til at finde ud af, hvem der vandt. Jeg kommer lige med en opsummering af, hvad jeg har købt. Så det, jeg købte i går, det var en statue. Hovedet er faldet af den! Så den gav jeg, eller han skulle have 650 for den, men jeg gav 300. Ja? Ja. Næste ting jeg købte,
det var en fingerring, og den havde den vil han have 1850 for. Jeg fik den brugt ned til 400. Så er det næste, det er maleriet. Ja, det er ham der, Han skulle have til at starte med 2500, men med en fælles indsats. Så fik vi jo to for 3200. Ja, ja, ikke dumt, ikke dumt. Ikke dumt. Det vil sige, at jeg har givet 1600 for den. Så kan vi tøj, og det er det sæt her. Bukserne, plus den her, skulle give 1000 for. Helt med 750. Ikke så godt krejlet, men et fedt sæt, så det skal jeg bede om. Næste ting, det koster 1000, men det fik vi ned på 300. En fake North Face. Uldtrøje, og hvad var det, de gav os rabat på den? Den her, jeg kan prøve at se logoet. Det er bare helt skuffet. Men vi er enige om, den findes ikke i virkeligheden, den her. Gør den det? Nej. Så derfor er det jo ikke fake. Men seriøst, vi kom ned på, det vi har givet 6 euro for sådan den her. Prøv at tjekke. Sådan noget mega lækkert blødt bomuld her. Eller det er det ikke engang, sådan noget blødt uld. Det vil sige, jeg har sparet 3650. Lad os se, hvad andre har sparet. Mit allerførste krejl, jeg får, det er den her Nike Touch. Den var gået i stykker til at starte med. Lynlåsen herovre. Det må gå i stykker. Så jeg siger til ham, Habibi. Habibi, jeg skal have bedre pris på det her. Han starter med at sige 500, fordi den er gået i stykker. Så jeg siger til ham, Habibi, det kan du godt gøre bedre. Så jeg får den krejlet til 250. Det vil sige, det er halv pris. Og lige længere, jeg går ud af butikken, så knækker den anden lynlås også. Så det er helt perfekt. Så det var lortehandel. Men jeg skulle bruge en bæltetask. Det er god til sommer. Så får jeg lige krejlet mig til nogle smøger bagefter. Blue Camel, han vil have 2800 for den til at starte med. Jeg får den til 800. Det er enig om pris for 1800. Ja, max. Det er max, det siger, fordi jeg sagde 900 til at starte med. Nej, godt. Så siger vi 1800. Det er fordi, de kan ikke tåle tage. Så siger vi 1800. Jeg får den krejlet ned. Det er så meget Niki, der har. Jeg får den krejlet. Nej. Jeg får den krejlet ned til 800, så. Så mig og Niki, vi synes, vi skal have nogle flere smøger med hjem. Så lige pludselig finder han den her frem. Helt gammel med pakke prins. Vi tænker, den er i hvert fald, prøv at se de her pakker her, ikke? Hvis man ikke ryger, så skal man også lade være. Men hvis man gør, så ved man også, at de her pakker her, de er plus 15 år gamle. I hvert fald. Ja. Kommer fra Norge. Han skulle have 3200. Til at starte med for den her. Vi får brugt ned i 1600 for begge pakker. Jeg har også købt lige sådan en fætter der. Sådan en god fætter her. Den er nok rigtig god at sove i. Hvad var det? Det var 1000 til at starte med og ned i 300. Ja. Så nu skal vi se. Alt. Der har jeg brugt, eller jeg skulle have brugt 5100. Ender med at bruge 2150. Det vil sige, at jeg sparer 2750. Og i procent, der har jeg sparet 57,9%. Så er det Nikkes tur. Krejlerkongen. Jeg har købt den her, fordi at jeg har her. Den vil jeg have 900 for. Jeg får dem ned 300. Så det vil sige, at jeg har sparet 600. Derefter, så gik vi ind og kiggede på smykker. Der fandt jeg den her. Man sagde til at starte med. Guldhalskæde. Og nu ved jeg ikke, om I kan se det på kameraet. Nej, det er ikke. Men lige her på den her. Det er ikke rigtig guld, ikke? Der står Italy S925, så han mener, det er rigtig guld. Så han vil have 2200. Men Bimses krejlerservice her, det er... Så ved I, hvad jeg ender i? Jeg ender i 600. Jeg har sparet. Det vil sige, at på den handel har jeg sparet 1600. Så fik jeg et maleri, som I kan se her. 2500, og der slår jeg mig sammen med Jax og får maleri til 3200 for to styks. Men jeg er ikke færdig med at krejle. Jeg skal selvfølgelig lige have en gave med hjem, så der får jeg et billede af Mbappé, der lyser i mørke. Og det har en værdi af 300, så det vil sige, på den handel, der har jeg krejlet mig til 1200. Hey. Der er næsten, du gider ikke lige pakke min ud. Så fik jeg i North Face trøjen. Og så startede med 1000. Tjek det logo her. Det er 1000, og fik den til 300. Jeg har sparet 700. Så købte jeg smøger med Dolph, hvor jeg fik handlet os ned i 3200, ned i 1600. Og det vil sige, at jeg har sparet 800. Oprindelig pris på alt det, Nika har købt, det har været 8500, og Nika har kun givet 3600. Uden at sidde og regne i procenter, så er det i hvert fald mere end mig, Dolph. Skal jeg lige bruge regnen hurtigt? Hvor meget har du sparet? 4900, ikke? Du har sparet 0,2% mere end mig. Krejlerkongen vinder altid. Ja, 0,2% på. Jeg er ligeglad.